Fandok, du bliver altså nødt til at se ud af dine vinduer. Saki har pranket dig. Nå, har han det? Åh nej, det håber jeg virkelig ikke, fordi han sagde sidste gang, han ville lave noget rigtig, rigtig stort. Hvad skal jeg gøre? Jeg ryster helt i bukserne. Nej, jeg må gå ud og se. Det må bare være en lille del af det jo. Den er skæv endda. Nej, der er mere herop. Og den er også skæv der. Hvor er alt det andet henne? Nå ja, der er ikke mere. Hold det op. Okay, velkommen tilbage, gutter putter. Mit navn er Fandok, og i dag spiller vi endnu en gang Minecraft inde på Pondus Modderserveren. Juhu! Og i dag, der skal vi gå lidt væk fra alt det her tekniske. Ikke mere teknik. Okay, måske lidt. Nu får vi se. Men jeg tænker, at vi skal gå ind i Botania. Det er jo sådan et mod. Nogle af jer kender det, måske. Men det er et mod, hvorpå at det gælder om at få nogle magiske blomster. Og det første, vi skal få her, når vi skal arbejde med Botania, ja, men det er jo et sted, hvor at vi faktisk kan lave noget med de her blomster. Som I kan se, så har jeg allerede lavet en blomst, og det er en Jaded Amaranthus, præcis. Og den laver man altså med en Runer Spring, og så nogle petals her. Og så tænker jeg nok, jamen, hvor i alverden har du fået den her Runer Spring fra? Den får man fra et alter. Og et alter, det laver man med en mana diamond eller en mana pearl. Og en mana pearl eller diamond, det får man altså ved at smide en diamond ind i en mana pool. En mana pool får man fra Living Rock, får man fra sten rundt om en pure daisy. Hold det op. Okay, det var noget mundfuld. Woo! Men vi skal have et sted, og det har vi faktisk lige hernede. Woo! Så jeg har altså gravet sådan et her stort sted ud ved hjælp af den der builder der, som vi så på i... Var det sidste episode? Det kan godt være, det var det. Jeg kan ikke engang huske det. Men den hjalp mig altså med at bygge, eller fylde det her rum ud med luft, så vi kunne sætte noget jord herpå. Og jeg mangler faktisk lige en ting, som jeg har glædet mig lidt til. Og den ting, den vil jeg dele med jer. Og det er simpelthen at gøre alt det her jord op til græs. Og sådan vi gør det, jeg tror bare vi skal have sådan en her. Og så putter vi det ned i sådan en her mana pøl, og så sætter vi den der. Og så burde det sprede sig. Ja, det gør det da. Prøv lige at se, og det gør det faktisk rigtig hurtigt. Okay, men vi kan godt gøre det, så det går lidt hurtigere her. Så hvis vi lige laver et par stykker, sætter en her, sætter en her, og en herover. Så må vi håbe, at den snart spreder sig, så alt det her er græs. Og så skal vi gøre det rigtig, rigtig fint herinde. Men som I kan se, så har jeg godt nok en grim væg. Og fra Botania, der er et bestemt stykke værktøj, som jeg meget gerne vil have fat i. Men det kan vi lige se på bagefter. Først så vil jeg lige vise jer, hvad jeg har haft gang i her. Fordi jeg sprang lidt i forkøbet, fordi at starten på Botania, den kender I nok alle sammen. Men herover der har vi en Petal Apothecary, og det er sådan en, hvor man laver de her blomster i. Og det her maskineri, som jeg har, jamen den sørger bare for, at der hele tiden er vand i, faktisk. Så når der er vand i, jamen så har vi en comparator, som siger, tænd redstone. Og den her redstone gør så den her mechanical user her, den ikke fylder den her bucket op, for det er først, når den er slukket, at den højre klikker, så I kan se her, generic click, right click, med den her spand, så den får noget vand. Og så tager den her, den har en, skal vi se, et filter på, som kun tager water bucket ud, og sætter den op i den her precision dropper, som bare dropper den ned, og så fylder den simpelthen det her op. Og så har vi den her vacuum chest, som tager empty buckets og kun dem. Så for eksempel, hvis jeg smider den her blomst, jamen så snupper den ikke den. Skal vi lige prøve at se den i action? Det synes jeg. Hvad kan vi lave? Hvad kan vi lave? Vi kan måske lave en endoflame. To brune, en rød og en grå. To brune, en rød og en lysegrå. Og vi har lige nok. Okay, jamen super. Og så skal vi også lige have en seed.
for at afslutte den her dims. Så hvis vi smider den i, og de to i, så kan vi se her, så mangler den bare lige en seed, og så kan vi lave en endoflame. Boop! Og så se nu, sådan der, så blev den fyldt op, og så er den klar igen faktisk. Og det er jo super. Så har vi en endoflame her, og med den her endoflame, jamen den tager noget kul, spiser det, og laver det om til mana. Og den her mana spreader her, den gør bare, så manaen fra blomsten kommer over i manapølen, var jeg ved at sige, manapulen her. Se, og der kan I se, der smed den faktisk lige et stykke kul her, den, selvom den er i gang. Jeg ved ikke om, det kan da godt være, at fordi, nej, der slugte den det, yes, okay. Jeg har prøvet at time det så godt jeg kunne, så der stod i bogen, at en endoflame her, den genererer, det er sådan en blom, som genererer mana ud af ting, som kan brænde. Og der stod et sted, skal vi lige se her, times a block of coal. Furthermore, the flower can only hold fuel equivalent, 4 times a block, ja, det er fint. Nu skal jeg lige se, open crate, det stod ikke der. Der stod et eller andet sted, at her, jo her, and burn through the generators, nej, det var ikke der. Okay, men der stod i hvert fald. Jo, her står det. The amount of time it takes to burn through an item is roughly half of the time a furnace would. Okay, så hvis vi kigger på, nu har jeg jo block of coal her, så hvis vi siger coal, jeg skriver ikke coal, der. Der står burn time 16.000, og det tror jeg er 16.000 ticks. Ja, og 16.000 ticks, jamen her står der, at 1 minut er 1.200 ticks. Og så tænkte jeg, okay, men hvis den her, den siger, at den er halvdelen, så må det cirka være de der 8.000 ticks, som den her, den tager for en endoflame at sluge den. Og det har jeg så sat den til, så hver cirka 6. 7. minut, jamen så dropper den simpelthen sådan en her et coal, og så genererer den masser af mana til os. Så de to har jeg lige sat op, og så har jeg også en herhenne, et alter her, men det kan jeg ikke helt få til at virke. Men det skulle være sådan, så når man laver en opskrift, nu kan vi lige prøve at lave en opskrift her, så for eksempel hvis vi laver en rune, for det er nemlig det, man kan bruge det her alter til. Så hvis vi tager en nem en, jeg kan tage, og jeg har ikke nogen fiskestang. Okay, men så lad os tage netherbrick, gunpowder og netherward. Netherbrick, netherward og gunpowder, det har vi her. Og så sådan en her og sådan en her, var det ikke det? Skal vi lige se? Jo, så burde vi vist være good to go. Skal vi lige se herop. Her der har vi så living rock, fordi når man smider alle de her opskrifter ind på den, skal vi lige se der og der, se, så begynder den faktisk. Og så har jeg sat en comparator, og lige snart den er begyndt, jamen så giver den et redstone signal, som jeg har sat til en redstone repeater, så vi får et stærkt nok signal. Og så har jeg sat den her herop, så den simpelthen dropper en living rock ned derpå. Og så når den er færdig, når den har fået nok mana fra den her mana spreader, som tager det fra pølen derover og giver den til alteret, så kan vi faktisk lave den her rune ved at højreklikke med en Wand of the Forest. Og en Wand of the Forest, den laver man af living wood. Her, sådan der, på den måde der. Men jeg kan ikke få den her mechanical user til at højreklikke på det der alter. Så hvis I har nogle idéer, eller ved hvordan at jeg skal få den her Wand of Forest til at højreklikke på det her alter, så må I meget gerne skrive det ned i kommentarfeltet, så jeg kan få den her sådan nogenlunde automatiseret også i hvert fald. For lige nu, der skal jeg selv klikke med min Wand of Forest her. Og så kan jeg også lige vise jer, hvordan man får Living Wood og Living Rock, og det er bare ved hjælp af sådan en her Pure Daisy. Og en Pure Daisy, den er meget nem at lave. Det er bare 4 hvide af de her petals her i en apothecary, og så med en seed, og så får du sådan en her. Så den er meget nem at lave. Den her er meget nem at lave. Det er faktisk den. Ja, den samme. Men man kan altså putte 8. Ej, du skal ikke så stjæler han mit stykke træ. Det var da lidt trist. Nå, okay. Men man kan smide en masse. Ikke derop. Der skal den ikke være. Man kan smide en masse træ rundt om, så bliver det til living wood og living rock her. Det vidste de nok godt i forvejen. Men
Til dem, som ikke vidste, ved det nu også. Ham her, ham prøvede jeg lige at lave. Han kan åbenbart bruge nogle af Botanias rods. Sådan nogle her rods her. Og der er faktisk en af de her rods, som jeg meget gerne vil have fingrene i. Og det er faktisk... Hvor er det, den er? Det er den der. Rod of the Shifting Crust. Skal vi lige se her? Hvis vi siger kontrol... Bada-bing. Rod of the Shifting Crust is a magical device with the ability to swap blocks in the world at very fast speeds. Okay, så jeg tror, at den her rod her, den bruger simpelthen mana til at kunne... Hvis man nu har den i hånden, så kan man højreklikke på en blok, og så skifter den. Altså den konverterer blokken, eller i hvert fald skifter blokken ud med den, som man har valgt fra sin inventory. Og derved så kan vi nok lave det her rum rigtig, rigtig fint, rigtig, rigtig hurtigt. Og der så I, at de konverterede de her dimsedutter her. Men jeg tror, man skal bruge mana, og der skal vi nok have sådan en her mana-tablet, tror jeg. Og skal vi lige se, den er nem nok at lave. Der skal vi bare bruge 8 stykker living rock og et stykke diamond. Putter vi den der i og laver en badabing, badabum, mana tablet. Og så kan vi lige højreklik, så vi siger fra mana pool til mana tablet og smider den der. Så burde den slutte. Okay, den slutte faktisk det hele. Det var ikke meget, vi havde den der. Men vi skal også lige få finde en måde, hvorpå vi kan generere meget mere mana lidt hurtigere. Og nu, se, der bliver jeg nødt til at højreklikke med en Wand of the Forest for at få min rune. Men det er sådan, at altid virker der. Så nu har vi også lige lidt flere af dem. Det er fint. Og så lad os prøve at lave den her rod, hvis vi kan. Skal vi lige se. Hvordan var det? Det var Rod of the Shifting Crust. Præcis. Stone. Rune of Sloth. Nej. Okay, så 2 mana diamanter, Rune of Air og Rune of Orden. Okay, Rune of Air. Okay, det er sådan der, man laver dem. Det ser nemt nok ud. Og det der til Rune of Air og Rune of Fire. Det ser lidt svært ud. Okay, jeg tror lige, at jeg prøver at lave de her runes. Og så er jeg tilbage, lige så snart jeg kan lave den her. Nu tror jeg, at jeg har alting til at lave den her Rune of Sloth her. Så lad os starte med Rune of Air. Så det er bare en mana powder, string of feather og et stykke carpet. Okay, men det burde jeg have på mig, så et stykke carpet, et stykke feather, et stykke string og så noget mana powder og en mana ingot, var det det, det var? Skal vi lige se, om vi kan lave sådan en? Bada bing, bada bum, og så på med dig og på med dig. Og så du ellers i gang, og så skal du bare stå og få noget mana. Det kan nok godt tage noget tid. Jeg siger, det er lidt noget lort. Og nu mangler man bare lige en burst til. Bum. Sådan der. Så kan vi lige tage vores wand her. Bada bing, bada bum. Og så var der ellers nogle runes of air til os. Så hvis vi tager en af dem, en af dem, en af dem og 1, 2, 3 af dem, så burde vi få en rune of autumn. Og jeg er ret sikker på, at vi faktisk får de her 2 runes tilbage. Jeg tror kun, at man skal bruge dem i den her crafting recipe. Og så er det ligesom en spand. For eksempel med vand i. Hvis man skal bruge vand i en recipe, så får man mange gange spanden tilbage også. Okay, så er den færdig. Nu kan vi se, om vi får de her runes tilbage. Se, det gør vi. Fino bambino do. Okay, men så skal vi se, om vi kan lave den der nu. Så vi skal have en af dem. Og rune of... Nej, det var ikke den der. Det var den der. Yells. Og 2 mana diamanter. Og en rune of air. Det havde vi ikke, jo. Der og 1 og 2. Og så skal vi selvfølgelig også bare lige have nok mana her. Hvad? Jeg har ikke nok mana i. Okay, så må jeg vente lidt, til vi lige genererer noget mere mana her. Vi kan lige speed den op ved at sætte den anden, som vi lavede. Og så bare lige fodre den manuelt for nu. Skal vi lige se, hvor har vi... Nå, der har vi selvfølgelig heroppe i. Badabum. Og så lige... Hapsen, gesnapsen. Vent lidt. Den der skal vist først... Nå, okay, den er bindet. Ellers så kan man altid lige sætte den i bind mode, og så lige binde den til den der, så kunne du se, at der kom en streg, og så er den i hvert fald bindet. Fordi jeg ved ikke, hvis den ikke er bindet, så tror jeg ikke, at den vil spise det der kul der. Men det er jeg selvfølgelig ikke sikker på. Men nu burde vi få nok mana til at kunne smide den i. God dang, den er stadigvæk ikke. Og sådan der. Nu har vi rød
bada-bing, bada-bum, og så var der mana diamanter til os. Og så 1-2 var det vist, og så en rune of fire. Skal vi se, om jeg kan huske det. Det kunne jeg godt. Og så får vi en rune of sloth. Simpelthen. Okay, men det skal jeg så tage mere mana. Oj, vi skal godt nok bruge meget mana her. Men jeg tror, jeg har fundet en blok til at udsmykke væggene med. Og det bliver... Da-da-da-da! Og så forvandlet. Ej, okay. Selvfølgelig gad den ikke lige at forvandle der. Men det bliver dem her. Living Rock Brick. Lidt dyre at lave, må jeg sige. Fordi det er 4 Living Rock for 4 Living Rock Brick. Det er svært at sige åbenbart for mig. Men, der. Nu forvandlede de så. Ja, det kommer nok til at tage noget tid. Så jeg skal enten skal jeg stå her og farme i lang tid. Eller så skal vi finde en måde, hvorpå vi kan... Hvorpå vi kan gøre det her automatisk. Og så jeg ved ikke helt. Altså jeg vil gerne gøre det automatisk, men jeg har ikke rigtig nogen idé om, hvordan jeg skal gøre det automatisk. Altså vi kunne måske bruge Annihilation. Jeg ved ikke hvad det hedder, plates eller sådan noget. Fra Applied Logistics. Eller vi kunne lave block placers og block breakers. Men det er bare, at den skal både placere, og så skal den ødelægge den, når den bliver en bestemt form. Så kunne vi lave noget timer. Og der er så mange muligheder, men det er stadigvæk lidt kompliceret det her. Fordi vi skal være i verden en bestemt stykke tid, og så skal man så ødelægge den. Så det må jeg lige tænke over. Men i mellemtiden, så må vi lige gå over og se her. Er du done? Vi skal lige bruge en living rock, by the way. Har vi nogen inde her? Det burde vi da have. Jeg har i min inventory, så det er jo fint nok. Er du færdig? Næsten. Og bam! Sådan der. Så var der en Rune of Sloth til os. Super duper du. Okay, men så lad os lige se, om vi ikke kan få lavet den der... nej, det hed den ikke. Hvad var den hed? Rod of the Shifting Cross, tror jeg. Præcis. Kan vi lave den nu? Vi mangler dem der. Og to af dem. Super. Og så skal vi lige se. Rod of the Shifting Cross. Chisel stone. Skal det være chiseled? Virkelig? Kan det ikke bare være... Skal det ikke bare være sten? Sten? Sten. Sten. Super. Okay. Så har vi den. Jeg tror, du skal bruge mana. Vi kan godt lige prøve ud. Jeg tror, den skal have mana her. Skal vi lige se. Jeg har ikke så forfærdelig meget mana. Men vi kan lige prøve at fylde den der op. Hvor meget har vi? Næsten ingenting. Jeg har også lige lavet nogle flere Pure Daisy her, så vi kan få noget mere Living Rock her, så vi kan begynde at lave det her rum rigtig, rigtig, rigtig kønt at se på, så det ikke er sådan en cobblestone og ores rundt omkring. For det vil jeg ikke. Og jeg tænker også, at jeg skal prøve at lave noget træværk op i loftet. Sådan nogle rødder, som kommer ned, og sådan nogle blade. Det tror jeg kunne se rigtig, rigtig flot ud. Så vi får sådan et lidt underjordisk paradis, og så måske også... Noget vand et eller andet sted. Jeg har ikke lige helt fundet ud af hvor, men bare et eller andet sted. Det kunne være meget fedt. Okay, skal vi lige få de sidste her, så skal jeg lige op og hente noget mere. Smooth stone, kan jeg godt se på det hele. Men vi kan lave næsten en stak ud af det her. Vi mangler faktisk bare lige en living rock, så kunne vi gøre det. Så hvis vi gør sådan her, så hvis vi lige skifter dig ud med dig, så skal jeg lige se. Shift. Oj. Okay. Godt du ikke laver det sådan 3D, så den laver du kun på sådan 2 eller 1 lag her. Skal vi prøve? Ja, tak. Det var nice. Skal vi prøve igen? Ja, tak. Og okay. Her. Jeps. Her. Ej, så har vi ikke flere. Galt, men det var nice. Prøv at se hvor hurtigt det gik. Jeg behøvede ikke. Altså, hvis jeg skulle gøre det her uden den her, jamen så skulle jeg simpelthen grave alt ud først, og så placere hver enkelt blok. Nu der er det bare højreklikke væk, og så er man næsten færdig her. Nu har vi lige noget til, som vi lige kan prøve her. Så vi lige kan sætte den. Det var ikke den der. Der. Bum bum. Der. Nu har jeg ikke mere. Men det er super fedt, synes jeg. Fandok. Du bliver altså nødt til at se ud af dine vinduer. Saki har pranket dig. Nå, har han det? Nej. Det
Håber jeg virkelig ikke, fordi han sagde sidste gang, at han ville lave noget rigtig, rigtig stort. Hvad skal jeg gøre? Jeg ryster helt i bukserne. Nej. Jeg må gå ud og se. Det må bare være en lille del af det jo. Den er skæv endda. Nej, der er mere herop. Og den er også skæv der. Hvor er alt det andet henne? Nå ja, der er ikke mere. Hold da op. Det var da noget af en prank, hva'? Men altså, Saki, jeg troede... jeg må give det til dig. Det er da fedt, at du har fået det ind på mit område, som jeg har claimet. Det er meget godt gået. Det er lidt kreativt. Der må vi lige tage hatten af for ham. Det er lidt synd, at hans ene kugle her, den sidder lidt for skudt. Det gør den anden også. Men det er helt normalt, tror jeg. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg skal nok snakke med en læge. Men i hvert fald, så... det var da... Vi fik nogen af vores blokke tilbage. I vil nok godt have, at jeg skal pranke Saki igen. Og det vil jeg også rigtig, rigtig gerne. Og jeg tror lidt, at vi skal prøve at gå i samme kreative bane, som han har været inde i her. Men jeg tror, at hvis han brugte noget fra Botania, jeg er ikke helt sikker, jeg ved ikke helt, hvad det hedder, men jeg tror, det er det. Men vi skal prøve at gøre det på en anden måde. Og der er det her, som hedder... Loco? Nej. Det hedder noget med frames i hvert fald, så vi kan lige... tage frames her, ups. Frames, her. Funky, loco. Skal vi lige bare skrive funky? Sådan der. Det her mod, det gør, at vi kan bevæge de her frame blocks. Og de her frame blocks, det er ligesom sådan nogle klister blocks. De kan simpelthen tage en anden, hvilken som helst anden blok. Og så kan den rykke den. Så den tror jeg ligesom, vi skal lege med. Men det bliver nok først i næste episode, fordi der er ikke særlig lang tid tilbage af den her episode, og jeg vil rigtig, rigtig gerne lige nå en Fundox Tizzle and Bit Show. Så hvis vi lige går herned og kigger i vores Botania-område igen, så kan vi se ham her fyren, og jeg vil gerne have lavet et par arme til ham. Så det tror jeg lige, jeg skal gøre. Jeg skal selvfølgelig lige have mit Tizzle and Bits værktøj her, og så tror jeg, at vi skal lave Fundox Tizzle and Bit Show! Juhu! Så jeg tror, at den her bliver lidt svær. Der er jo to arme, så det betyder, at vi skal lave to forskellige arme, fordi de er jo ikke det samme, fordi den ene roterer, eller det kan godt være, at vi bare kan rotere den samme, og så bare kopiere en af dem. Men nu får vi lige se. Men der er mange forskellige farver på her. Der er både noget tøjfarve, så er der noget hudfarve, og så noget mere tøjfarve. Så der er blå, der er sådan... hvid-agtig brun, og så har vi sort hernede ved handskerne. Hold op, noget af en tyk arm han får. Men det er også en stor fyr, vi har her. Er den for stor egentlig? Skal jeg lige se? 1, 2, 3, 4, 5, 6, og så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej, jeg tror den er okay. Den ser bare lidt længere ud, end den er bred. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 1, 2, 3, 4, 5... Nej, den er helt fin. Der var en lidt tyk arm, du har, ikke? Skal vi gøre den mindre? Men jeg ved ikke, om det er bare fordi, han mangler benene, at den ser tyk ud. Eller fordi, han mangler den anden arm. Jeg tror, det bliver meget bedre, når han også får den anden arm, faktisk. Og så er den faktisk færdig her. Det kunne godt være, at ærmet skulle lidt mere ned. Nej, nu må jeg også stoppe, fordi at jeg kan sidde og... ændre på ham her i dagevis, uden at jeg vil være tilfreds. Så på et tidspunkt, så må man stoppe. Men lad os lige se, om vi kan gøre det her. Så hvis vi højreklikker her, og siger placement, kan vi så bruge den her dims til at rotere. Amen, det var ikke meningen. Det kan den ikke, eller hvad? Kan du ikke det, eller hvad? Hvorfor skal du være sådan der? Hvad nu hvis vi... hvor blev du af? Du er der. Hvad nu hvis vi gør sådan her? Okay. Okay. Ja, tak. Hvor skal du være? Hvor var det, vi satte dig? Der måske? Ups. Der. Nej!
God dang it! det nytter jo ikke noget, du har hul i armen, min ven. Prøv igen. Okay, så her. Jeg skal prøve at se. Lige der. Lige der. Ja, ja. Nej, nej. Jo, jo. Ja, ja. Sådan. Fedt, mander. Ej, det er godt. Gæl, han er buff. Er du sindssyg, han er buff, mand. Har du trænet, eller hvad, mester? Åh, det er genialt. Jeg elsker det her. Han bliver bare bedre og bedre. Nu mangler vi bare benene, og så kan vi begynde at putte ting i hånden på ham, måske, og sådan noget. Men I undrer jer nok over, hvad der er bag med mig, og det skal jeg vise jer. Så jeg tror bare, at vi lige kører tilbage til den rigtige episode. Det, som jeg tænkte på, at vi lige skulle se på nu, det var en blomst her, som hedder... Hvor er den henne? Der. Den, som jeg lavede i starten. Jaded Amaranth... Åh, oh, nej. Amaranth... jeg kan ikke finde ud af at sige det, okay? Men det, den her blok, eller slutter, blomst, skulle gøre, angiveligvis skulle gøre, jamen det er simpelthen, at... Wow. Den... Okay, men får den noget mane? Tager den det herfra, eller hvad? Hvad? Ah, okay. Den er connected til min mana pool. Så jeg tror, jeg skulle have en mana spreader. Ej, se, det er lidt skægt. Men hvad så, når den er tom? Stopper den så? Skal vi lige se. Hvis vi nu tager alt manaen ud af den her. Stopper du så? Ja, nu har du ikke mere mana i dig, fordi den her, den er tom. Og så har du også stoppet med at generere blomster. Okay. Fedt. Men, og nu har den mana igen. Nå, fordi den får det derfra. Ja, selvfølgelig gør den det. Okay, så det her, det er sådan en måde, hvorpå at vi kan få en masse petals, uden at jeg skal ud i den vilde natur og plukke blomster her. Nu kan vi bare gøre det her. Så kan vi finde ud af, at der er en eller anden måde, hvorpå at vi kan gøre det automatisk. Så den har nok en rækkevidde på 1, 2, 3, 4, tror jeg. Så nok en 8x8. Eller det er jo så en 9x9, må det være. Ja, en 9x9, tror jeg, at dens rækkevidde, det ser i hvert fald sådan ud. Så der skal vi have noget, som kan ødelægge alle de her blokke i den rækkevidde. Og jeg ved ikke lige helt, hvordan jeg skal gøre det, men jeg tror, jeg har en idé. Så lad os lige... var det en normal? Er det en normal? Nej, det er også fra sådan en fra Botania. Så hvis vi lige prøver at lægge dem her ned. Okay, nu må den gerne lige stoppe. Hvordan stopper vi den? Vi kan jo ikke lade være med at have mana i vores mana pool. Kan vi ikke lige gå ind og så lige se. Feeding and mana from mana pools will have it quickly grow. Bla bla bla. Ja, men kan vi stoppe den igen? Kan jeg slå den fra? Wait a minute, did you just summon a bunch of flowers in one turn? Yeah, so that's against the rules. Screw the rules, I have mana. Okay, helt sikkert der alligevel. Men kan vi ikke stoppe den? Det ser ikke sådan ud, vel? Ej, det er lidt... Så du står bare og genererer hele tiden? Virkelig? Men det er virkelig mange blomster hele tiden. Jeg vil gerne sådan, når jeg har nok blomster, så vil jeg gerne sådan kunne slå den fra. Hvordan i alverden gør vi det? Nå, okay. Men lad os lige prøve at tænke på, hvordan i alverden vi så plukker alle de her blomster op. Og der er noget, som hedder... The drum... Nej. Okay, er det bare drum... of the wild her. Så vi har nogle drum of the gathering, drum of the canopy, og drum of the wild. Okay, jeg ved ikke lige. Åh, nej. Den skal have dream root. Kan vi lige se der, drum of the wild. Det er simpelthen bla bla bla. It serves the exact same purpose. Okay. Trigger, okay, simpelthen, så når vi har en mana burst, jamen så fyrer den sådan en her af. Horn of the Wild, vi kan lige prøve at lave sådan en Horn of the Wild, vi skal lige have en Pasta Seed. Er det ikke det, det hedder? Pasta Seed, jo. Badabing, badabum, whoop. Ej, hvad? Nej, det er fordi, du tager alt. Stop så. Helt ærligt, mand. Jeg kan jo ikke... få noget som helst, hvis du bliver ved med at stjæle alt mit mana. Jeg har dårligt nok noget i forvejen, mand.
Skal vi lige sige dig, og så lige tage dig i. Sådan der. Nu fik vi sådan en her i hvert fald. Kan vi så lave en Horn of the Wild? Living Wood. Har jeg ikke noget Living Wood? Jeg har da masser af Living Wood. Masser. Jeg skal bare have det i mit inventory åbenbart. Sådan der. Den her. Hvis man holder den nede. Sådan der. Så ødelægger den simpelthen alle sammen med en flot, flot trut i hornet. Jeps. men. Spørgsmål. Sætter den ned. Oh, den der bliver ikke ødelagt. Prøv lige at se. Er der andet andre? Okay, så de her, de bliver simpelthen ikke ødelagt. Så skal vi bare lige have, at nogle gange, så kommer der en mana burst ind på sådan en her Drum of the Wild her, som vi laver sådan her på den her måde, og så fyrer den simpelthen den her af, og så ødelægger den alle blomsterne, og så er det bare vores arbejde at få en eller anden hopper til lige at samle dem her op. Og så har vi altså simpelthen uendelige af de her blade. Det er egentlig meget fedt. Men jeg skal selvfølgelig lige sætte alting op her, og jeg ved ikke helt, hvordan det skal gøres endnu, men det skal jeg da nok finde ud af. Nu skal vi bare lige have alle dem her over i kisten, så vi ikke gider at se, fordi vi gider nemlig ikke at se på de der blomster her. Vi vil hellere bare have dem her alle sammen. Vi kan vel få en eller anden automatisk crafter til at gøre det her, så vi ikke har blomster i vores inventory, men kun blade. Og så har vi faktisk en hel masse, som vi kan arbejde med, når vi skal lave nogle andre blomster. Det synes jeg er meget fedt. Jeg kan lige prøve at lave en, skal vi lige se, sådan en Drum of the Wild. Skal vi lige prøve at hoppe op her. Og så hvis vi går hele vejen op. Og hvad var det, den skulle bruge? Det har vi selvfølgelig ikke, men nu har vi mana. Vi har mana. Det siger en del. Og vi har... det der kunne vi også bare gøre. Redstone Furnace, men jeg har ikke lige en Redstone Furnace. Er der ikke en mana pool? Jo. Rotten Flesh, jamen der skal vi have den der. Okay. Kan jeg lave den? Næsten. Hvad var det, jeg skulle have igen? Okay, bada bim. Sådan der, så fik vi en mana pearl, og så skal vi bare lige have... hvad var det her? Noget living rock og noget guld. Vi mangler det eneste, vi mangler faktisk to guld. Sådan der. Så burde vi kunne lave en, hvad er det, en catalyst? Ja, en alchemy catalyst her. Superb. Og hvis vi så lige smider den under der, så kan vi altså konvertere, så vi kan se den igennem mana poolen. Så burde vi kunne konvertere ting. Så hvis vi for eksempel smider ikke jord, men rotten flesh. Sådan. Så kan vi simpelthen konvertere det her til læder. Jeg vil gerne lige have en lille bitte smule. Så kan vi putte det der deroppe i, og så skal vi bare have to af dem. Og så kan vi lave en Drum of the Wild. Så skal vi lige se, hvis jeg nu sætter den her, ikke? Så du gør ikke noget. Men hvis jeg nu sender dig mana, hvad sker der så? Hvis vi lige tager dig, og vi lige tager dig, og så siger vi mana spreader der. Hvad har vi for en, den der, super mana spreader? Er det sådan her, man sender den en pulse? Så det ved jeg jo ikke, det har jeg ikke lige læst op på, men vi kan godt lige prøve. Så hvis vi tager dig i bind mode, sætter dig der, sker der så noget? Absolut ingenting. Aha, sagde katten, der lyttede bag døren. Se nu her. Pulse mana spreader. Ja, vi skal bare lige kombinere en mana spreader med et stykke redstone. Har vi det her? Det har vi lige her. Så lige så snart den... Ja, tak. Pulse mana spreader. Okay, skal vi se, om det her det kommer til at virke. Så dig, du skal sige det der. Og bind mode. Bind til drum. Afsted. Skal den have en lever? Det ville være smart faktisk, for så kan vi styre det. Og bang! Ja! Det virkede. Damn. Igen. Bam. Det er nice det der. Sådan der, så er der bare blomster til os. Yeah baby. Men
det var nok alt for den her video. Hvis du kunne lide den, så husk at smide et kæmpe fedt like. Det vil jeg sætte stor pris på. Og så jeg håber selvfølgelig, at du nød det her med blomsterne, og vi lavede Buffe Fondok. Det synes jeg var fedt. Så mangler vi bare bukserne, og så er stort set færdigt. Det glæder jeg mig lidt til. Og som sagt, så enten i næste episode, eller i en anden fremtidig episode, jamen så kommer vi til at pranke Saki. Og det bliver nok lidt bedre end en hans prank, altså jeg må sige, han prøvede der i hvert fald. Men der kommer vi nok til at bruge de her frame pusher og puller, og hvad det ellers har, den her mod, som hedder Funky Locomotion. Den ser faktisk rigtig, rigtig fed ud, og jeg glæder mig lidt til at lege med den mod her. Men hvis I kunne lide videoen, smid et like, og så er der ikke andet at gøre end at sige tusind tak, fordi du har sendt med. Må du have en fantastisk dag. Jeg håber, vi ses. Hej hej.